Hej alle aftener i deres ude. Mit navn er Anne Briang, og vi er her i Danmark for lov til at vise et eksklusivt klip af den nye After Everything. Det kommer lige her, og du kan også se, at det begynder fra den 14. september. You know, I read your book. So what happened with Tessa? I fucked that up too. Again. I see.